Velkommen til. I dag tager vi fat på et virkelig alvorligt, men også utroligt vigtigt emne. Hvad sker der, når en person med KOL får en svær forværring? For hvad sker der egentlig, når en kronisk lungesygdom pludselig udvikler sig og bliver en kamp på liv og død? Hvad sker der inde i kroppen, og hvad møder man på hospitalet? Og lad os bare starte med et tal, der er ret brutalt, men desværre også ret vigtigt. Mellem 15% og 20%, det er simpelthen 30-dages dødeligheden for de patienter, der bliver indlagt med en alvorlig KL-forværring herhjemme i Danmark. Det sætter ligesom scenen, ikke? Og det understreger, hvorfor det er så vanvittigt vigtigt at forstå, hvad der sker, og hvordan man reagerer lynhurtigt. Okay, så for at forstå det tal, så lad os dykke ned i, hvad der rent faktisk sker. Vi starter ved begyndelsen, altså selve den pludselige krise. Så hvad er en KL-forværring, eller exacerbation, som det hedder på fagsprog, egentlig for en størrelse? Jo, altså den lægefaglige definition er ret klar. Det er en pludselig forværring af de kendte symptomer, typisk åndenød og hoste. Den varer i mindre end 14 dage, og så er den så slem, at man skal ændre i behandlingen. Og for lige at få en fornemmelse af, hvordan det føles, prøv lige at forestille dig, at du skal puste ud gennem et helt tyndt sugerør. Du kan aldrig rigtig få tømt lungerne helt, før du desperat er nødt til at hive eftervejret igen. Det er præcis den følelse. Lægerne kalder det dynamisk hyperinflation, og det er altså selve kernen i krisen. Kroppen er jo smart. Den sender en masse nødsignaler, og lægerne de ved præcis, hvad de skal kigge efter. Helt konkrete ting. Bruger patienten for eksempel musklerne her på halsen for at få luft? Er pulsen skyhøj? Kan de kun få et par ord ud af gangen? Det er de her helt objektive tegn på, at den er helt gal. Okay, så ambulancen ankommer til hospitalet, og her starter et reelt kapløb med tiden. Nu begynder fase 2, selve afkodningen af nødsituationen. Processen er super systematisk. Man følger ligesom 4 afgørende trin. Først og fremmest en fysisk undersøgelse og patientens sygehistorie. Så kigger man klinisk på symptomerne, og det fører så til en hel masse tests. Blodprøver, røntgen, you name it. Og til sidst, så samler man alle brikkerne i puslespillet for at finde den præcise årsag og slå diagnosen fast. Men her er det bliver lidt tricky, for det er ikke altid bare en KL-forværring. Det er her, lægerne for alvor skal have detektivkasketten på. De skal nemlig udelukke en hel række andre alvorlige ting, der kan ligne til forveksling. Det kunne være hjertesvigt, en blodprop i lungen. Ja, listen er lang. Det her kalder man differentialdiagnoser. Okay, diagnosen er stillet. Nu handler alt om at handle hurtigt og præcist. Og det bringer os til den første forsvarslinje, den helt akutte behandling. Det allerførste, man gør, er at give ilt. Men, og det her er virkelig vigtigt, det er en hårfin balance. Man sigter efter en iltmætning på mellem 88 og 92%. Giver man for meget ilt, kan det faktisk være direkte skadeligt for nogle KOL-patienter. Det kan føre til en farlig ophobning af CO2 i blodet. Samtidig med ilten skal luftvejene jo åbnes op. Her bruger man det, der hedder bronkodilatorer, f.eks. salbutamol, som mange kender. Det får musklerne omkring luftvejene til at slappe af. Og for at det skal virke lynhurtigt, så giver man det tit gennem en forstøver, altså som damp. I den helt akutte fase kan man faktisk give det flere gange i timen. Okay, næste våben i arsenalet er steroider, som skal dæmpe inflammationen. Og her findes der groft sagt 2 strategier. Den, skal vi kalde den gamle skole, er en fast dosis til alle i 5 dage. Bum! Men en mere moderne og personlig tilgang er det, man kalder eosinofil-guided. Helt kort fortalt tager man en blodprøve, og så får patienten kun steroider, hvis niveauet af nogle helt specifikke betændelsesceller er højt. Og her kan vi se præcis, hvordan den beslutning bliver truffet. En helt simpel blodprøve fungerer som et slags vejskilt. Den guider lægen hen mod den helt rigtige behandling for lige præcis den patient. Det er jo genialt, for det betyder, at man undgår unødig medicin og en masse grimme bivirkninger. Men hvad nu, hvis ilt og medicin simpelthen ikke er nok? Hvad nu, hvis situationen ikke vender? Så må man tage tungere skyts i brug for at hjælpe selve vejrtrækningen. Det er her non-invasiv ventilation, eller bare NIV, kommer ind i billedet. Tænk på det som en slags maskerespirator. Det er en maske, der slutter helt tæt til ansigtet, og som så hjælper patientens totalt udmattede vejrtrækningsmuskler ved simpelthen at skubbe luften ned i lungerne med et lille overtryk. Og effekten den er altså ikke til at tage fejl af. Tallet her, 4, det er det, man i fagsprog kalder number needed to treat. Og hvad betyder det så? Jo, det betyder, at for hver 4. patient, man giver NIV-behandling, så undgår man, at en af dem skal i en rigtig traditionel respirator.
Det er faktisk en af de mest effektive behandlinger, vi overhovedet har i akutmedicin. Ret vildt. Så hvornår trykker man på knappen og starter NIF? Det helt afgørende øjeblik er, når blodprøverne viser tegn på det, der hedder respiratorisk acidose. Det lyder kompliceret, men det betyder egentlig bare, at blodet er blevet for surt. Hvorfor? Fordi patienten simpelthen ikke kan komme af med nok CO2, selvom de allerede får både ilt og medicin. Okay, den allermest akutte fare er drevet over. Vejrtrækningen er stabiliseret. Men arbejdet er slet ikke færdigt. Nu begynder en ny fase, som er mindst lige så vigtig. Vejen tilbage. For det er jo ikke sådan, at behandlingen stopper, bare fordi man bliver udskrevet. Tværtimod, en virkelig systematisk opfølgning er alt afgørende for at undgå, at man havner i samme situation igen. Så inden for nogle uger skal alt simpelthen gås igennem. Bliver medicinen taget rigtigt? Virker inhalationsteknikken? Hvordan ser lungefunktionen ud? Og ja, så skal man selvfølgelig også tale om rygestop og tilbyde lungerehabilitering. Og netop det der med lungerehabilitering, det er altså et absolut nøgleelement. Forskningen er slet ikke i tvivl. Hvis man kommer i gang med rehabilitering hurtigt efter en indlæggelse, så falder risikoen for at få en ny, alvorlig forværring og en ny tur på hospitalet helt markant. Så det er altså i grove træk, hvordan man håndterer selve krisen, når den raser. Men det efterlader os jo med det helt store spørgsmål, ikke? Hvordan i alverden forhindrer vi, at det overhovedet sker igen? Og det er jo her, det lange seje træk med forebyggelse og en god, stabil behandling for alvor starter.